Jeg hedder Bodil Borg Høj. Jeg er ansat i VIA efter videreuddannelsesafdelingen og arbejder blandt andet med idræt og bevægelse. Jeg vil gerne præsentere et planlægningsværktøj til den understøttende undervisning. Understøttende undervisning er jo et af de nye begreber, der er kommet med i folkeskolereformen, og kært barn har mange navne. Det kunne være, det hedder ude på jeres skole, hedder understøttende undervisning, det kan være faglig fordybelsesdage, det kan være bevægelsesfond, tiden kan være brugt til mange forskellige ting. Det værktøj, som jeg vil præsentere her, mener vi godt kan bruges til planlægning af alle de her elementer, som jo skal være med til at skabe en varieret og motiverende skoledag for børnene, når nu den er blevet længere. Værktøjet er sat op som et årshjul, så man kunne måske godt få anledning til at sige, at vi laver bare en årsplan for den understøttende undervisning. Det er et værktøj, som sættes i gang lige efter rammeplanen er stukket ud. Det vil sige, at når ledelsen har givet rammerne for, hvem der skal undervise, hvornår undervisningen ligger i løbet af børnenes skoledag, jamen så kan vi tage fat i den her årsplan, eller den her måde at arbejde på. For det, der jo ikke er udstukket i rammeplanen eller ledelsen, det er, hvorfor skal vi have den her understøttende undervisning på det tidspunkt med de elever, og dem, der står for det, skal ligesom vide, hvad er det, de skal lære børnene. Og det her værktøj bliver sat i spil. Det er delt ind i forskellige kolonner. Det er tænkt til, at man kan lave det på et årshjul. Og nu vil jeg gerne prøve at tage fat i et enkelt lille lavkagestykke her, som er tænkt til, at man måske sidder i et stort team og siger, jamen hvem er det, der har det på de forskellige tidspunkter? Er det de samme? Men når man så går ned i detalj eller i nærplanlægningen, jamen så går man ned og arbejder med en enkelt måned ad gangen, for eksempel. Nu tager jeg udgangspunkt i, at på den her skole, der har man en fordybelsesdag eller understøttende undervisning en hel dag om ugen. Og det vil sige, at så skriver vi ugenavnene på her, og så vil det sige, at så ved vi, at det tæller for en skoledag. Men man skriver tiden på her, så skriver man de involverede fag på. Er det monofagligt, er det tværfagligt, eller er det ekstraordinært? Det vil sige, handler det om de sociale relationer i klassen, eller hvad er det, der er på spil? Eller hvem er involveret? Hvem har ansvaret i den sidste ende? Så kommer den næste kolonne, som handler om de fokusområder, der er stillet op i regeringsgrundlaget for den understøttende undervisning. Man kan finde inspiration, eller de her fokusområder, som vi arbejder med her, de findes i det inspirationsmateriale, som KL og Undervisningsministeriet lavede lige efter, at skolereformen blev præsenteret. Så man tager altså et valg her og skriver ind. Derefter kommer 2 kolonner, læringsmål og evalueringsform. Læringsmålet, det er jo en tænkning ud fra John Hattie's synlig læring, hvor det læringsmål, vi sætter op, det skal vi kunne se effekten, eller vi skal kunne se, om de opnår den læring. Så den evalueringsform, der skal sættes op her, den handler om, hvordan det bliver synligt, det læringsmål, vi har stillet op. Så det er elevernes læring, vi gerne vil have synliggjort her. Læringsmålet er selvfølgelig opstillet ud fra de kompetenceområder, som fagene har. Så hvis det er et tværfagligt forløb herhenne, som jeg vil demonstrere lige et eksempel på om lidt, så tager man de faghæfter frem, nye forenklede fælles mål, der ligger for de fag, finder kompetenceområderne, går ned til færdigheds- og vidensmål, og derefter så opsætter man de læringsmål, der så vil være relevante lige præcis for de fag, der er involveret. Og nu vil jeg gerne vise et eksempel på, hvordan man kan udfylde modellen. Her vil jeg prøve at udfylde modellen i forhold til, at jeg har valgt, at det er en 9. klasse, som skal have et forløb. Emnet det er idræt i samfundet, det vil sige bevægelse i et livslangt perspektiv. De fag, som er involveret, det er samfundsfag, det er historie, og det er idræt. Vi
Vi har fået tildelt perioden efter efterårsferien, så det hedder uge 43, uge 44, uge 45 og uge 46. De har undervisning en dag om ugen, hvor det hedder faglig fordybelse. Vi sad de her lærere sammen og fandt ud af med vores forenklede fælles mål, hvilke kompetenceområder, der var relevant at lave noget på tværs sammen med, hvor bevægelse var omdrejningspunktet. Og det blev så til idrætten i samfundet, som gav rigtig god mening. Forløbet det bygger på, at vi gerne vil lave en opsamling af den viden og de færdigheder, som de har opnået i fagene i løbet af de år, de har været i overbygningen. Det vil sige, at her skal de nå op på et taksonominiveau, der både hedder anvendelse, men også hedder analyse og vurdering af den viden, som de har opnået. Det er de samme fag, der går igen hele vejen ned i de enkelte uger. Det vil sige, at det er de faghæfter, vi støtter os op af. Der er en enkelt uge, hvor det kun er idrætsunderviseren, der er til stede, og det er her. Det er noget af det, der jo er i det praktiske element, men nu er det synliggjort, hvem er det, der har ansvaret. Det fokusområde, vi gerne vil arbejde med, det er et projektorienteret forløb. Og vi vil gerne lave det i samarbejde med erhvervslivet og idrætslivet. Og det bliver gennemgående hernede af os i alle ugerne, at det er det fokus, vi har. Vi ved godt, at samtidig med, at vi arbejder med det her, så er der noget faglig fordybelse, som også er et af de fokusområder, man kunne have valgt. Men vi har primært valgt, at det er det her, de skal have fat i, fordi vi skal have noget, der er praksisorienteret, hvor vi kan se, at de anvender deres viden. Så i forhold til læringsmålene og evalueringsformerne, jamen så vil vi gerne, at den første dag, vi er sammen med dem, at de vi håber, at de vil opnå indsigt og viden om samfundstendenser og idrætskultur. Det vil vi gøre synligt ved, at dagen slutter af med, at eleverne fremlægger 3 forskellige idrætsaktiviteter, som de gerne vil arbejde videre med. Det vil sige, at forhåbentlig så bliver det synligt, om de har set og forstået fortid, nutid og fremtid i forhold til idrætskultur og samfundstendenser. Den næste uge, der skal eleverne opnå erfaringer med forskellige idrætskulturer. Her skal de altså ud i praksis. En idrætskultur kan jo både være et fitnesscenter, det kan være andre kommercielle måder at dyrke idræt på. Det kan også være de lokale idrætsforeninger eller et idrætscenter, man har lyst til at opsøge. Måden vi vil samle op på og se, om de har lært noget omkring forskellige idrætskulturer, selvfølgelig i den kontekst, der kommer heroppe fra, det er ved, at vi vil lave sidst på dagen et diskussionspanel af idrætskultur og samfundstendenser. Når vi så når til den 3. uge, så skal eleverne vi vil gerne have, at de lærer noget om at være i en samskabende proces og udvikle nye idrætsaktiviteter og eller organisationsformer. For at det lige skal give lidt mening, så handler det simpelthen om, at de har 3 forskellige emner, som de jo har valgt helt heroppe. De har været ude at besøge noget, og nu skal de få det sat sammen. Det kunne være, at der var nogen, der sagde, jeg vil gerne gå til både fodbold, håndbold og badminton på én gang, men det kan jeg ikke, fordi at tider ligger oven i hinanden. Okay, hvordan kan man så organisere det på en anden måde? Måden, vi vil evaluere det på, det er så i forhold til at lave et filminterview,
2 grupper mødes, de laver et filminterview om, hvad er det, de har fundet ud af, og hvorfor er det, at de tænker, at det her, det kunne være rigtig godt. Det skal uploades på Skoleintra og til videndeling for resten af holdet, men også til forberedelse til den næste gang. Her er målet så, at eleverne nu, når de går fra den time, kan argumentere og præsentere nye idrætsaktiviteter eller organisationsformer. Det vil vi gøre. Den synlige del af det og evaluering af det er, at der skal selvfølgelig være en afprøvning af hinandens aktiviteter. Der skal være en diskussion af de organisationsformer, som de har udviklet på. Samlet set, så tror vi på, at den her model den vil være med til at skabe kvalitet i den understøttende undervisning, fordi vi nu får fokus på, hvad er det, de skal lære. Og derfor har vi også indimellem kaldt det her planlægningsværktøj for et dynamisk læringskort. Og det dynamiske ligger selvfølgelig i, at det skulle være varieret og motiverende. Så nogle forløb er sådan som det her, og andre er måske et bevægelsesbånd, der er mere forudsigeligt. Som afslutning vil jeg sige, at det vigtigste ved brug af værktøjet er, at man får skabt en dialog og en synlighed af, hvorfor har vi understøttende undervisning, og opnår vi rent faktisk det, vi gerne vil med den understøttende undervisning. Og vi tror på, at ved at man tager det her værktøj i gang hurtigt efter rammeplanen er synlig, at så vil det højne kvaliteten i den understøttende undervisning.